hvis jeg drejer den, så tror jeg nemlig, den stadigvæk driver derover af. Og så er det jo ikke fordi, den er skæv eller ude af balance. Så se, den driver stadig den vej. Så der er altså noget vind. Og jeg må også prøve at se på træerne nu. Spørgsmålet er så, om der er noget. Altså, jeg synes ikke, det ser ud, som om der var noget skævhed i. Nej. Jeg må blankt erkende. Jeg har heller overhovedet hverken prøvet at afbalancere de der blade på nogen måde overhovedet. Det burde jeg jo nok lige have gjort, men man havde travlt, ikke? Ja. Og så er der noget at sige, at den her den ikke sidder på. Men altså, den har en lyd, den her. Ja, jeg var ved at sige det før, om den måske kunne lave lidt turbulens ned i der. Ja. Nå, prøver jeg lige at stoppe den i. Men man burde faktisk have enten lave et stykke snor, sådan så man kan skrue ned her, så det er lige, så det hænger lige i midten. Ellers så burde der være et hul lige ned i midten, sådan så du kan se, er den ligevægtig, eller hvad er den? Ja. Altså, hvordan fanden laver man det smartest? Ja. Nu prøvede jeg at balancere den anden derinde før. Det gik sådan nogenlunde. Fordi hvis den er ligesom de små er, ja, så skal der jo kompenseres, hvad fanden det er. Så skal der jo, kompenseres, hvis der er noget ulige vægt, ikke? Altså på de her trim.